Og var en hostler skrevet efter fødslen. Hang med de hårkendt på hele østkysten. Styret af lysten til at lave hurtige penge, hurtig brus, hurtig ud i lort igen med hurtig hos. Stoffer, uden at tænke hvorfor. Hans første fødte søn skulle være et offer. Men der var ikke plads til andet end cash for hash-salt. Klar til salt og dø på asfalt. Mit navn er Sleiman, og jeg er 29 år. Jeg laver musik, fordi jeg føler, at musik er et stærkt redskab, og jeg føler, at hvis man kan lave musik, så skal man lave musik for, ligesom, hvad skal man kalde det? Vi har et ansvar som musikere om at lave musik, som vedrører vores hverdag og vedrører de mennesker omkring os. Så prøv på ligesom at lave en form for journalistik igennem musik. En smuk ung kvinde med en lysende fremtid. Flygtede fra krig, du var fri, men på samme tid så var ægteskabet dødsdømt. Fanget i en ond cirkel, alene og forsøgt. Igen måtte du flygte denne gang fra din mand. Med 4 børn i en ny by i et fremmed land. Kunne ikke sproget, din gnist forsvandt. Følte dig misforstået, til sidst havnede du på bistand. Jeg kunne se, du havde svært ved at bære det. Smertefuldt, men jeg lærte at ignorere det. En dreng med et sind i flammer. Mamma, jeg beklager for alt det drama, du fik fra mig. Det er svært at lave musik med den baggrund, jeg har, fordi jeg kommer fra en lidt broget fortid, men folk, som ligesom lærer at lytte til musikken, lærer at få et andet billede af mig, men jeg tror, at generelt er det svært at lave musik fra det miljø, jeg kommer fra. Fordi jeg tror, folk har mange fordomme imod musik, og det hænger ikke sammen med de normer og regler, som jeg normalt er vokset op i. Altså mit håb, eller mit ønske er, at det kommer tilbage, det med at fortælle historier og fortælle fortællinger, og at der er dybere meninger i historien i rappen. Altså, det er det, jeg håber. Jeg håber, at rap bliver mere sådan alsidig igen, end at det bare er det mainstream, og alle folk bare skal danse til, fordi der er meget mere i rap. Vi levede